I denne video vil jeg vise jer to forskellige tabeller, som vi kommer til at arbejde med fremover. Den første tabel, jeg vil vise jer, det er en deviationstabel. Jeg er så træt af, at der i de opgaver, vi laver, aldrig er oplyst en deviation. At det er noget, vi selv skal gætte os frem til eller sjuse os frem til. Vi kan jo ikke rigtig kende deviationen for et fartøj, som vi måske ikke engang har endnu, eller som vi i hvert fald ikke har lavet en deviationstabel til. Så nu bruger vi den her til opgaverne fremover. Det skulle gerne gøre det lidt nemmere. Den er bygget op på den måde, at starter vi herude i venstre kolonne, så står der øverst oppe kurs devierende. I midten står der så deviation, og den har et eller andet antal grader, enten vestlig eller østlig. Og yderst til højre står der så kurs misvisende. Og det gør der jo fordi, at det er jo et spørgsmål om, hvorvidt at man regner fra kort til kompas, eller fra kompas til kort. Når vi regner fra vores kort til kompas, så starter vi jo altid med at beholde en kurs retvisende, når vi har målt kursen op i vores søkort. Så skal vi indregne noget strøm og noget afdrift. Men i det her tilfælde, der er det jo fuldstændig ligegyldigt, fordi at det her det er jo sådan et øjebliksbillede, hvor strøm og afdrift ikke har nogen indflydelse. Så dem tager vi lige ud af ligningen. Men på et eller andet tidspunkt, der skal vi jo indregne en misvisning, og den kender vi. Når vi har indregnet misvisningen, så har vi det, der hedder styret kurs misvisende. Og styret kurs misvisende, det er jo det, der står i den kolonne herovre. Så hvis vi så går ned og finder vores styrede kurs misvisende, så kan vi gå ind, hvis det nu for eksempel er 46 grader, så kan vi gå ind og aflæse en vestlig deviation på 4 grader, og så kan vi aflæse en styret kurs devierende på 50 grader. Så det vil sige, at når vi har vores styret kurs misvisende, kan vi altså gå direkte over og aflæse den styrede kurs devierende, der så bliver 60. Omvendt, hvis vi starter ud fra vores skibskompas, den viser jo en styret kurs devierende, så går man ind og finder gradtallet, og så kan man igen enten indregne deviationen, eller gå direkte over og aflæse den styrede kurs misvisende. Det vil sige, hvis vi starter hernede fra, så kan vi finde det tal her direkte i tabellen, og så gå tværs over, og så komme direkte op til den styrede kurs misvisende. Så på den måde kan vi altså bruge vores deviationstabel. Det næste, jeg vil vise jer, det er et ark til sejladsplanlægning. Og det er jo det emne, vi er i gang med lige nu. Så det kommer I til at skal bruge, og jeg lægger det også ud, sådan, så I kan downloade det og udskrive det. Det er bygget op på den måde, at herover til venstre, der har vi et øverst opstår der waypoints, og så er der ellers nogle rubrikker hernede af, hvor man kan skrive de waypoints ind, som man forventer at passere på den rute, man nu skal sejle. Det kan for eksempel være østbøje med en eller anden lyskarakter, eller det kan, man kan skrive bøjens position, sådan så den i hvert fald er entydig definerbar. Så når man så har skrevet sine waypoints ind, waypoint 1, 2, 3, 4, 5 osv., så kan vi så gå videre på vores kort i vores planlægning, fordi den kolonne her hedder behold en kurs retvisende, men I kan se, den er rykket et halvt trin ned i forhold til linjerne herover. Og det betyder jo, at fra waypoint 1 til waypoint 2, der skal vi måle op på vores kort, og så skrive den beholdende kurs retvisende ind her. Og den beholdende distance, hvor langt er der mellem waypoint 1 og waypoint 2, det skriver vi ind her. Og sådan fortsætter vi nedad fra waypoint 2 til waypoint 3, fra 3 til 4 osv., indtil vi har opmålt hele turen. Så står der planlagte observationer eller instruktioner. Den planlagte observationer, det kan være et sted, hvor man har planlagt, her vil vi lige lave en krydspejling,
for at tjekke vores kurs. Så kan man skrive det ind her, at efter 10 sømil sejlads efter waypoint ditten datten, der har vi mulighed for at lave en krydspejling. Og det skriver man så ind her, det skal man lige huske at gøre. Har man nu for eksempel planlagt et vagtskifte, så skriver man det også ind her. Har man nu planlagt, at styrmanden skal have en eller anden bestemt instruktion i løbet af det her udsejlede ben, der står noteret her, så skriver man det også lige ind her. Øverst op for oven er der mulighed for at skrive den beregnede vejrudsigt ind. Så det vil sige, under planlægningen, så slår man lige op på DMI og tjekker vejret på et par forskellige tidspunkter. Skriver vindretning, vindstyrke, sigtbarhed. Så det, der står heroppe, er altså det forventede vejr på det pågældende tidspunkt. Og det kan man jo alt sammen se inde på DMI's hjemmeside.